Der er grøde i luften her i foråret 2026, og klimaet er på vej til sommerdage, og her i Klimatoriet har I også planer for foråret og sommeren. Og Lars, kan du fortælle noget om det børnenes klimatopmøde, som I arrangerer den 4. juni? 4. juni her. Er det her i Klimatoriet, eller hvordan foregår det? Jamen, det er her i Klimatorium, vi har børnenes klimamøde. Og det er et arrangement, vi holder for 7. gang i træk. Og målgruppen, det er de 3. til 6. klasses børn landet over. Så vi holder både noget fysisk, og så kan de streame det, og så være med ude fra klasserne landet over. Og det betyder, at vi har en spændende dag, hvor vi sætter fokus på klimaet, forskellige aktiviteter, nogle kendte, som de kender fra fjernsynet, er med. Og så foregår der forskellige ting. Ja. Er det sådan, at børnene melder sig til enkeltvis, eller er det klassevis? Det er typisk klasser. Ja. Og det betyder, at du kan komme med over hele landet. Ja. Og så er det selvfølgelig en begrænsning af, hvor mange der kan være fysisk med herude, men det er ofte lige så spændende også bare at være med ude i klasserne. Ja. Hvad vil I gerne opnå med sådan et børnenes klimamøde? Jamen, det vi gerne, og grunden til, at vi startede med at holde det for børn, det var, at vi oplevede, at der var en risiko for, at børn bliver bange for klimaet. Det vil sige, at der er klimaangst. Noget af det, vi sådan fra starten har fokus på, det er, kan vi vende det til noget positivt. Og faktisk, når vi har børnene med til det, så oplever vi, når vi taler med dem bagefter, de synes faktisk, det er spændende klima, det er bare noget, man gør noget ved, det er noget, man løser. Og det er det, vi gerne vil, at man ikke går rundt og er bange for, at der sker noget forfærdeligt. Og så er det et andet højdepunkt, som kommer så i sommeren. Det er den 19. og den 20. august, hvor I har et nationalt klimatopmøde. Og hvad skal der ske der? Jamen, det er lidt det samme, men det er for de fagprofessionelle. Der går vi meget målrettet efter, at dem, der rigtig ved noget omkring klimaet, de får mulighed for at vi har nogle spændende paneldiskussioner, oplægsholdere, og håber også, at der kommer ministerbesøg og så videre, der gør, at det vi sætter fokus på klimatopmødet, det er klimahandling. Altså det vil sige, at vi får sat skub i, at det kun bliver ved at ting vi lover, men at vi faktisk gør noget ved tingene. Altså, vi hører ofte politikerne, de lover det ene og det andet. Det vi gerne vil sætte fokus på, det er, at tingene bliver til egentlig handling. Og det er det, vi gør. Og det er også for 7. gang, vi holder det. Nu spørger jeg dumt, det må journalister godt. Har I noget at gøre med det miljømøde, der er i Hirtshals? Fordi det følger jo stort set lige efter jeres møde. Nej, det er tilfældigt. Der er mange forskellige de her møder. Det vi har valgt at være fokus på, det er det fagprofessionelle. Vi kunne godt have haft det som et folkemøde. Vi har mere sat, kan man sige, fokus på en begrænset målgruppe, 500-700 mennesker. Men vi arbejder med det, vi kalder quadruple helix, det vil sige det offentlige, der har problemerne, universiteterne, vidensinstitutioner osv., der har løsningerne, erhvervslivet, der kan sørge for at få det omsat, og så civilbefolkningen, som skal inddrages og være med. Og det er ligesom de 4 grupper, vi sætter fokus på, og så prøver at sætte fokus på, hvad kan vi gøre ved tingene? Så I regner med, at I samler mellem 500 og 700 her det gør vi. Den 19. og 20. august? Ja. De andre år ligger vi tæt på de der 400-500, og i år der tror vi, at der kommer lidt flere. Kan I holde det her i Klimatoriet? Eller? Ja, det kan vi. Ja. Så har vi nogle telte udendørs, og så kan vi køre flere spor på en gang. Ja. Er det noget, man sådan kan tage hen og kigge på, eller lytte til? Eller? Det kan du tro. Man skal lige tilmeldes, men det er faktisk gratis at være med. Og det er noget af det, vi har sat fokus på, at det netop skal være gratis. Der er mulighed for en middag om aftenen, men den koster så. Men ellers, selve arrangementet, det er gratis, bare man husker at tilmelde sig. Ja. Hvad har I ellers af spændende ting at sige? Jamen, lidt i samme dur, der har vi Youth Climate Summit, og det har vi i oktober.
Og det er sådan set et klimamøde internationalt. Der går vi efter målgruppen 16-24 år. Og det betyder, at der er et klimatorium i Holland, og der er et klimatorium på New Zealand. Sammen med dem, der rækker vi ud til unge i hele verden. Og der regner vi jo med at nå ud til 15-19 lande, hvor de unge de er involveret, de sender nogle ting ind til os inden og så videre, og så er det internationalt, vi går ud der. Og så, når vi taler om stedet her og bygningen, så har I også planer om at udvide? Ja, det har vi. Altså fra starten af, der er bygningen tegnet færdig, så den kan blive dobbelt så stor. Og vi valgte at bygge, kan man sige, første etape dengang, og nu, jamen, vi begynder at være presset så pladsmæssigt og så videre. Så nu arbejder vi frem imod, at vi også får gang i en fase 2 herude. Og hvornår første spadestik? Jamen, vi plejer at sige, at i år sker det, og det håber vi selvfølgelig også sker i år, men der er selvfølgelig noget finansiering, der skal på plads, og forskellige vi snakker med, men så hurtigt som muligt. Og det, når vi så taler om det finansielle, så kan man sige, hvem er den økonomiske motor i Klimatorium? Jamen, det er projekter, og da vi startede i Klimatorium, der kom vi på finansloven. Ja. Og det var ligesom det, der var med til at sætte i gang. Lige for tiden, der er vi ikke med på finansloven. Det håber vi at komme igen. Men vi har opnået en position, der gør, at vi er blevet attraktive rundt om i Europa og være med på europæiske projekter, altså EU-finansierede projekter. Ja. Så man kan sige, at størstedelen af alt, hvad vi laver, det er projekter. Så har vi fået lidt fra Region Midtjylland. De må ikke arbejde med klima mere. Og så har vi nogle medlemmer, der betaler til os. Men den overvejende del, det kommer fra projekter. Okay. Men hvad EU, hvordan ligger I til der? Fordi der kunne man jo godt forestille sig, at der var interesse begge veje. Ja, altså da vi startede Klimatorium, der oplevede vi, at der var ikke ret mange, der troede på, at vi havde de her problemer, som vi har. Altså at grundvandet stiger meget, meget hurtigt. Det regner mere, end det gjorde for 40 år siden. Det begynder at sætte hele vores vandinfrastruktur under pres. At Vesterhavet, det står højere og igen med til at presse vores grundvand højere op. Det var der ikke ret mange, der troede på. Og så rakte vi ud for at være med på projekter, så vi kunne få underbygget de ting. Der var ingen, der ville være sammen med Klimatorium der. Men undervejs, kvad vi har fået huset her, så er det skabt opmærksomhed. Så er vi kommet med på europæiske projekter, og efterhånden så har vi fået et navn der, så vi får lov til at være med i nogle projekter. Og så har vi nogle forskellige, for eksempel tematikker som højtstående grundvand. Så går vi med på nogle europæiske projekter der. Vi har noget, der hedder naturbaserede løsninger, altså hvor man bruger naturens egne, kan man sige, virkemidler, i stedet for at lave grå infrastruktur i rør af beton osv. Jamen, så søger vi dem, går sammen med andre partnere og henter penge hjem til projekterne. Og ud fra de midler, der formidler vi vores resultater, og så bruger de i vores udstilling. I har et budget, hvor I har indtægter på ca. 7,6 millioner. Ja. Og Region Midtjylland er jo en af de pæne og bidrager med ca. 1,4 millioner. Ja. Bliver de ved med det? Nej, det gør de ikke. Nej. Og det må de ikke, for de må ikke arbejde med klima mere. Så vi har fået en opgave. Region Midtjylland har været rigtig dygtige til at hente europæiske fondsmidler og få sat gang i projekter her i det midtjyske. Det vi er ved at kigge på, og det de har givet os lidt midler til nu, det er at komme ud og få besøgt de forskellige kommuner, forsyninger og andre institutioner med henblik på, hvordan kan man føre det videre. Og så det vi arbejder på, det er den rolle, Klimatorium kan komme til at arbejde videre med efterfølgende. Og det Region Midtjylland har været rigtig god til, det er at hente EU-finansiering. Så det vil sige, hvis man sidder med et klimaprojekt i det midtjyske som kommune eller forsyning, så kan man geare det, altså hente nogle flere midler til det fra EU. Den rolle mangler man nogen, der skal tage sig af, og det er det, vi kigger ind i, at det bliver Klimatorium. Så når man så kigger i jeres regnskab, som jo
er ret enkelt. Der er ikke så mange poster, i hvert fald i det, I viser til offentligheden. Så er der en post, der hedder Ukraine, en indtægtspost på 311.000. Ja. For kan I tjene penge på Ukraine? Jeg så. Nej, altså vi har fået nogle midler for at bistå noget indsats i Ukraine, og det er blandt andet, hvordan de får deres renseanlæg og vandforsyninger op og køre igen. Og det betyder, at det er Udenrigsministeriet, der går ind og skyder nogle midler i, som hjælp til, eller den danske stat skyder nogle midler i til at hjælpe, og jeg tror faktisk, det var KL, der har skudt midler i det her. Og så har Klimatorium en rolle i at facilitere det. Ja. Men I oplyser det for rette vedkommende og for at være systematiske. Det gør vi. Ja, så det er ikke penge, I stopper i lommen, det er faktisk penge. Det er garanteret. Vi har lavet en... Altså, der ligger et egentligt program bagved, og det betyder, at vi har haft nogen sendt til Ukraine og kigge på forholdene dernede. Ja. Og så kommer der nogle delegationer af de professionelle dernede fra herop, og så får de det, man kalder sidemandsoplæring. Dem, der er vant til at passe renseanlæg, er jo sendt til fronten, og så betyder det, at det er nogle andre, der skal lave det, og der har de behov for nogen, der kan lære dem det. Ja. Så de er simpelthen i Danmark for at lære det. Okay, ja. Men det er jo også, altså, nu nævnte du før også jeres globale samarbejde, og det er jo så er det Holland og helt ud til New Zealand. Ja. Hvordan kan I lære noget af hinanden? Jamen altså først og fremmest New Zealand, det har været et samarbejde helt tilbage fra 17, hvor de fik øje på, at vi var undervejs med Klimatorium. De lagde meget vægt på, at vi kunne sådan bygge bro med altså både mellem det offentlige og det private og så videre. At vi ser på børn og unge og så videre. Det vil de gerne se på, men på New Zealand, der arbejder de med 500-årsplaner. Okay. Og det er på grund af deres oprindelige befolkning, maorierne. Og de kunne se, at der var noget spændende der. Og så undervejs, så Holland så kommet på. De kigger meget på, at de er dygtige til det, man kalder triple helix. Det vil sige, det offentlige, universiteter og virksomheder, men de mangler lige det der med borgerne, civilbefolkning. Det vil de gerne være med i. Så det betyder, at vi 3 steder søger ind på europæiske projekter sammen, og så prøver at hente noget finansiering til det, og så prøver vi at lære af hinanden på tværs. Et af de første steder, det er for eksempel de der ungdomsklimamøder, hvor unge fra Holland og fra New Zealand og Danmark, de arbejder sammen. I har noget af et program at køre på her i Klimatoriet. Det er jo dejligt at høre, og god fremgang med det, og vi vender tilbage og hører om jeres klimamøder. Tusind tak, og tusind tak for besøget.